Goddag og velkommen til, hvordan laver man en Lego minifigur 17. Sidste gang viste vi, hvordan man lavede det Delta Squad. Nu vil vi vise The Simpsons familien. The Simpsons. Vi starter med Homer. Tag et gult hoved, eller et glad gult hoved. Det må jeg selv bestemme. Med eller skæg på ham. Tag sådan en tynd sprittus og laver en mund. Tag noget modellervoks, hvidt modellervoks, og sætter på som øjne. Tag en tynd sprittus om. Farver hans solspropiler. Laver hans hår, sådan her. Så er der sådan noget i vores bedste. Det er lidt sådan lige, Så her og her. Foran derop. Du den. Tag en lille krop, det må selv bestemme. I kan også bare tage et klistermærke og sætte her om bagpå. I kan se, at vi har brugt en tankkrop. Og så tager I nogle hvide arme, laver kort arme, og laver sådan noget der foran her. Og sådan det ligner hummus. Og nogle blå bukser. Herinde. Det er så, hvordan man laver humor. Der viser vi, hvordan man laver moren. Vi skal lave håret sådan her. I tager her, tager I i hvert fald det almindelige glade hoved. Munden skal ikke gøre noget ved. Laver to øjne. I sætter først øjnene på. I gør det samme med øjnene som, som Homer. Så laver I sådan de der øjenvipper, de har ud for øjnene. Så det er lidt lettere, når øjnene er på at lave dem. Tager I en krop, maler den grøn og gul arme. Og to af de her klodser maler I grønt, altså medmindre I har en grøn, der passer til den her, eller den her grøn. Kjolen skulle rigtig være lysere, men ellers, så tager I en til klods. Her, grønne. Hvis man er malet på halsen, kan hovedet godt være lidt stramt. Så det skal I helst lade være med. Jamen, det var moren. Vi kender ikke hendes navn. Så viser vi, hvordan man laver bart. Tager det samme hoved som moren. Mildt glad. Gør det samme med øjnene. Laver sådan noget hår her. Altså, vi har bare taget sådan dutter og altså, modellervoks. Små klumper og så gul rundt om. Altså, rundt om den der dut, de har ja. Som hoved. Gul modellervoks. En rød trøje laver kortærmet. Blå bukser laver shorts. Ja. Og det er gode ved det, at han har blå sko. Et tilfældigt skateboard. Han skal bare have et skateboard. Jeg kan også male hans rigtige. Der er han. Det var Bart. Nu kommer Lisa. Tror jeg nok, det var. Ja, det samme hoved som moren. Bare gør ingenting med munden. Det samme øjne og det samme øjenvippe som moren. Laver sådan nogle slags takker her og laver hendes rigtige hår. Eller nogenlunde rigtige hår. I tager sådan en kroppe her, hvis I kan også bruge nogle andre kroppe. Bare det ligner. Ja. Gule arm. Laver sådan en kjole ud af papir. Det har vi gjort. Og så er lige tippet det samme. Ja. Og så nogle ben, der har gule ben. Ja. Her får I en. I skal vælge, hvis I, det er nok en god idé at lave håret først, når de har lavet, når I har sat hovedet på kroppen. Ellers kan man lidt komme til at ødelægge det. Og så har I Lisa. Nu kommer babyen. Ja, babyen skal have det samme hår som Lisa. Så maler sådan en rød sut på munden. Det er det med et glad hoved, eller det må stort set selv bestemme. Så gør I det samme øjne som moren og Lisa og øjenbryn også. Og ja, og så hvis I undrer altså over med den der spids, der skal I bare til en klump. Ja, hvis I undrer over, der er et hul, så er det fordi, hun har en sløjf. Ja.
tager sådan en sløjfe her, det kan man få med noget pilego, så maler den blå og sætter den i håret. Vi har fået den fra vores lille søster. Ja. En helt almindelig blå krop. Og sådan en her. Og nu får I hende. Og så, ja, bum. Den skal vende sådan her, når den går, og så kan I vende den om, hvis at moren skal holde den. Eller den sidder ned. Ja. Det er gød. Så har jeg så babyen. Og glæder til næste gang af, hvordan laver man en Lego minifigur. Det er